Johan, I står endelig med guldmedaljerne om halsen. Hvordan er det? Ja, men nu er det fantastisk. Altså, nu er det slut. Nu har vi det kontakt, så nu kan vi gå på ferie med hovedet hugt. Og selvom det ikke blev en sejr hjemme i parken, så var der alligevel fest derinde. Hvordan synes du, opbakningen var? Ja, det var fantastisk. Det var jo næsten 34.000 her i dag, så opbakningen var fantastisk hele året, synes jeg. På udebanen så er det kommet også, og det var helt fantastisk. Og du har en hel masse medaljer om halsen. Må vi få lov at se dem? Ja, selvfølgelig. Det der tror jeg, fordi vi vandt ligaen, og den der ved jeg faktisk ikke, hvad det er. Det er olympisk guld, selvfølgelig. Det er vel også meget rart at få med. Selvfølgelig. Hey! Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.